fortæller, hvordan man skal opføre sig. Hvem er det så, jeg skal kigge på i dag? Ham der. Kan du ikke se det? Du skal ikke være bange. Han bider ikke. Kun nogle gange. Så Carsten. Stop det. Carsten, stop så. Carsten, stop det der. Hey, Carsten, det skal... Carsten, nu gælder mig den der. Den er livsfarlig. Nu går du over og siger undskyld til ham. Jo, Carsten. Carsten. Carsten, så får du bananskiver. Carsten, sådan gør man ikke. Det er for uhøfligt.